Hele Nordsjælland projektet har vi taget udgangspunkt i, hvad vil vi selv gerne have med festival? Hvad synes vi, der manglede, når vi har været på Northside? Eller hvad synes vi, der kunne være mere af? Og hvad synes vi kunne være sjovt? Og jeg tror, vi synes, det kunne være sjovt at lege noget mere. Hvis man skal pege på, hvad der er allermest nederen ved en festival, så er det bare toiletoplevelsen. Vi laver en lille træboks inde i frivillige området på Northside, hvor de frivillige kan gå ind og fortælle, hvad de synes er fedt ved at være frivillig på Northside. Eller hvad de har lavet den dag. Idégenerering har nok været i starten, at vi ville gøre mere opmærksom på toiletterne, så det var nemmere at finde, og generelt mere opmærksomhed, så folk kunne sige, har I været over at prøve Paradise-toilettet? Det er lige herovre. Det er jo startet med noget teori, som danner baggrund for det, der så bliver til praktisk. Så jeg synes, det har været fedt at få hele processen med, og også få lov til at tænke det praktiske, sådan forlade unis teoretiske ramme lidt, og så prøve at gøre noget. Så vi har stadig skulle holde vores fag i hævd, altså sådan, samtidig med, at det skulle blive til noget, som rent faktisk skulle bruges til noget. Ja, vi bruger begreberne, og vi bruger de ting, vi har lært. Ja, men det der med at skulle starte med at tage udgangspunkt i egne erfaringer, sådan med at have været på festival og generere en idé ud fra det, det har været vildt nice. Ja. Altså bagefter kunne putte teori på. Lige præcis. Det er et pop-up event, som vandrer rundt på pladsen. Som er markeret med nogle røde kegler, hvor i der er nogle forskellige lege, som vi håber, folk har lyst til at lege med. Det vil være lege, man kender fra skolegården. Gamle dage, altså det er lege, alle kender fra shipning og trillebørre, så sække, hvad hedder det? Sækkeløb. Det er sækkeløb. Det er en oplevelse ud over det sædvanlige på et toilet. Hvis du forventer bare at komme ind og lige skulle slå en streg og så ud igen, så er det noget andet den her gang. Men det handler lidt om held, altså der er et overraskelsesmoment i. Det kan også være, at du lander på et almindeligt toilet. Det er sindssygt fedt at få lov til at omsætte sin viden og alle de der teorier, man sidder og læser til dagligt, til praksis. Og det har været fedt at finde ud af, at man rent faktisk kan noget. Tid kan man godt komme til at stille sig selv det der spørgsmål om, hvad kan jeg bruge det her til, og hvad kan jeg blive til, osv. Og finde ud af, at det er attraktivt på en eller anden måde for erhvervslivet. Jeg synes, at det har været rigtig fedt. Jeg har ikke selv været på Northside før, så jeg har glædet mig rigtig meget til det. Ja. At få lov til at komme til det og gå op i et projekt, som jeg synes er super fedt, og jeg synes, Northside er rigtig godt. Det giver noget helt andet, når der er en partner med indover på den måde, som Northside har været, så det er helt sikkert. Jeg vil gerne gøre det igen. Ja. Og det har været fedt. Helt sikkert.